Efter en lang arbejdsdag fortjener du en strålende forvandling. Hvordan kommer man fra en træt rutine til en strålende aften? Klokken 18. Endelig er du færdig på arbejde. Efter at have givet alt, er det nu tid til at forkæle dig selv. Spændte skuldre, træthed i hele kroppen, hele dagen foran computeren, og du kan mærke hvert sekund. Bare du kunne smide dig på den bløde sofa, ikke? Som om du ville falde i søvn med det samme. Men vent, en aften fuld af sjov venter på dig. Spændende planer, samvær med kære og nye minder at skabe. Middag med vennerne, en tur i byen eller et vigtigt møde. Uanset hvad du vælger, bliver din aften noget særligt. Er du allerede træt ved tanken om alt, hvad du skal nå, inden du skal ud af døren? Bare rolig. Der er en nem løsning til at booste din skønhed og selvtillid. Selv efter en lang dag kan du stråle. Vil du kende hemmeligheden? En hurtig og effektiv transformation. En enkel og hurtig rutine. Med få trin får du din morgenfriske glød tilbage. I denne video afslører vi magiske tips til strålende skønhed, selv efter 12 timers arbejde. Vi har masser af praktiske råd, som alle kan følge. Er du klar? Kom med os og opdag, hvordan du stråler af selvtillid og skønhed i enhver situation. For at stråle til festen, skal din hud være frisk. Efter en lang dag har din hud brug for at ånde. Selv den flotteste makeup kan skade, hvis den ikke fjernes ordentligt. Klar til en hurtig rens? Bare rolig, vi bliver ikke længe i badeværelset. Det handler om effektivitet og hurtighed. Start med at fjerne din foundation med en vatrondel med micellarvand. Mascara og eyeliner tager vi os af senere. Det skal du ikke bekymre dig om nu. Øjeblikkelig fugt. Har du fjernet din makeup? Godt klaret. Skyld nu dit ansigt med koldt vand. Dette enkle trin vil få din hud til at stråle og stramme porerne op. Pas på, at du ikke får vand i øjnene, og undgå området omkring øjnene. Dup forsigtigt dit ansigt med et blødt håndklæde for at opsuge overskydende vand. Det var det. Din hud er nu fugtet, sund og klar til det næste trin. For en strålende hud er fugtighedscreme alfa og omega. Vælg en let creme, der absorberes hurtigt. Undgå tunge cremer, da de kan få din makeup til at se fedtet ud. Mens din creme trænger ind, kan du bruge tiden på dit hår. Børst dit hår grundigt for at fjerne produktrester og give det volumen. For ekstra friskhed, fyld vasken med koldt vand og dyp dine fødder i. Lad den blive der et par minutter, mens du ordner dit hår. Dine fødder vil takke dig. For ekstra forkælelse, prøv at skifte mellem og dyp dine fødder i, mens du børster dit hår. Så, håret er ret og klar til styling. For hurtig elegance kan du altid lave en lav knold. En høj hestehale er også en god mulighed. Eller tilføj et par bøller med et krøllejern. Hvis du ikke har meget tid, kan du bare føntørre håret for et glat look. Og til sidst, fikser frisuren med hårspray, så den holder hele aftenen. Efter en lang dag fortjener dine fødder lidt ekstra forkælelse. Især hvis de har været aktive hele dagen. Forkæl dem med et afslappende fodbad og en blid massage med lotion. Vær særlig opmærksom på tørre hæle og områderne mellem tæerne. Udover at give fugt, fremmer massage også blodcirkulationen og løsner op for spændinger. Klar til at skabe det perfekte look på et øjeblik. Din hud stråler, dit hår sidder perfekt. Nu er det tid til at vælge tøj. Tag dig god tid at vælge tøj, der passer dig, er et vigtigt skridt mod skønhed og selvtillid. At vælge det perfekte outfit. Før du griber den første kjole, du får øje på, er det vigtigt at tænke over anledningen. Hvilken slags aften er det? Er det en formel middag, hvor elegance og stil er i højsædet? Eller en afslappet sammenkomst med venner, hvor komfort og hygge er vigtigere? Eller er det en særlig lejlighed, hvor du gerne vil stråle og efterlade et uforglemmeligt indtryk? Stedet spiller også en rolle. Er det en udendørs begivenhed, hvor vejret kan være en faktor? Eller er det indendørs med kontrolleret temperatur? Det er altid en god idé at have et sjal eller en elegant jakke ved hånden i tilfælde af kulde eller vind. Glem ikke komforten. Skoene skal være elegante, men også behagelige at have på.
Hvis du ved, du skal stå længe, så vælg sko med hæl, der både er smukke og komfortable at have på i længere tid. Eller gå efter et par chique balleriner, der giver dig både stil og komfort. Det vigtigste er, at du føler dig godt tilpas hele aftenen, så du kan nyde hvert øjeblik. Før du beslutter dig, så tjek dit outfit grundigt for fejl. Er der en løs tråd eller en næsten usynlig plet? Selv den mindste fejl kan blive bemærket, så kig det hele godt igennem. Og tøv ikke med at lave små reparationer, hvis det er nødvendigt. En lille ændring kan gøre en stor forskel. Hellere forebygge end helbrede. Ikke sandt? Det er en god idé at have et lille nødsæt med sikkerhedsnåle, nål og tråd ved hånden. Accessoires og sidste finish. Du har valgt dit tøj, og nu er det tid til at tilføje accessories. Disse små detaljer gør en stor forskel og fremhæver din stil. En elegant clutch, smukt smykker, et bælte, der fremhæver taljen. Vælg dine accessories med omhu. Og selvfølgelig, glem ikke tasken. Vælg en, der er stor nok til alt det, du skal bruge. Telefon, nøgler, læbestift, punkt. Før du går ud, så ryd op i din taske. Fjern unødvendige papirer, arranger din punkt og tjek, at din makeup-punkt er lukket ordentligt. En lille ting, men en vigtig vane, der sparer dig for besvær. Klar til magien med lynhurtig makeup, ren hud, fin hår, perfekt tøj. Tid til prikken over i et makeup. Bare rolig, i dag fokuserer vi på en simpel, hurtig, men effektiv makeup-rutine. Gør dig klar foran spejlet og forbered dine makeup-produkter. Hemmeligheden bag vellykket makeup er god forberedelse, især når tiden flyver afsted. Før vi går i gang med at lægge makeup, er det vigtigt at rense af for rester af mascara, hvis der er noget. En vatrondel med micellarvand er perfekt til dette. For at skjule træthedstegn og lysende område under øjnene, skal du bruge en smule lysere concealer. Dub den forsigtigt ind med fingrene eller en børste. For et fejlfrit og naturligt look anbefales det at vælge en concealer, der er en anelse lysere end din hudtone. Man siger, at øjnene er sjælens spejl. For at få et strålende og åbent blik, viser vi dig en enkel, men elegant makeup. Start med en øjenskyggebase for at matte dine øjenlåg og få din makeup til at holde længere. Vælg derefter en skinnende øjenskygge i en livlig farve og påfør den fra den inderste øjenkrog og udad. For et mere dybt blik, påfør en mørkere øjenskygge i globelinjen og blend den let ud. Kombiner forskellige nuancer for at opnå en naturlig og elegant overgang mellem farverne. Gør dine øjne helt færdige ved at bruge mascara på dine øjenvipper. Mascara er god til at give dine øjne dybde og få dem til at træde frem. Hvis du vil have fyldigere vipper, kan du bruge 2 lag. Når du forsigtigt påfører mascaraen fra rod til spids, fremhæver du hver enkelt vippe uden klumper, og det giver et mere dramatisk look. Nu hvor du er tilfreds med dine øjne, er det tid til at give dine læber lidt liv. En flot øjenmakeup fortjener en lige så flot læbestift. For at give dine læber farve og glans, skal du vælge en læbestift, der passer til dit tøj og din hudtone. Bare ved at skifte læbestift, kan du ændre hele dit look. Knaldrøde nuancer er perfekte til et sofistikeret look, og de er ideelle til fester eller andre særlige lejligheder. Hvis du vil have et mere romantisk og blødt look, kan du vælge en puderrosa farve. Det er perfekt til dates eller afslappede udflugter. Nude-nuancer giver et naturligt look og er ideelle til hverdagsmakeup eller en minimalistisk stil. Det vigtigste er at finde en farve, der klæder dig. Eksperimenter med forskellige nuancer og find ud af, hvad der passer bedst til dig. Og det var det. Din makeup er færdig, perfekt og afbalanceret. Nu skal du bare have tøj på, sætte håret og kigge dig i spejlet. Så er du klar til at gå ud af døren med masser af selvtillid. Nu er du klar til at stråle. Uanset om det er en særlig lejlighed eller en helt almindelig dag, så er du klar til at indtage verden med din selvtillid og elegance. Se på dig selv i spejlet. Du ser virkelig smuk ud. Men efter en lang dag er det helt normalt at føle sig lidt drænet. Bare rolig. Jeg har altid et trick i ærmet. Min hemmelighed? Tørret frugt. Praktisk, nemt og fyldt med energi. Tørret frugt er din bedste ven i kampen mod eftermiddagstrætheden. Tørret frugt er en sand skattekiste af sundhed,
fuld af fibre, vitaminer og mineraler. Det giver dig alle de næringsstoffer, du har brug for til at føle dig energisk hele aftenen. Tag en lille pose tørret frugt med dig. Figner, tørrede aprikoser, mandler, cashewnødder. Prøv forskellige slags og find dine favoritter. Et sundt og lækkert alternativ, det er tørret frugt. I stedet for slik eller chips, er tørret frugt en god måde at stille den søde tand på en naturlig måde. Det giver dig energi, der varer uden et hurtigt sukkerchok. Derudover vil fiberne i tørret frugt holde dig mæt i lang tid, så du kan sagtens holde den kørende til aftensmad. Inden du skal ud af døren, så tag dig lidt tid til dig selv og nyd noget tørret frugt. Langsomt, bid for bid, nyd hver en smag. Denne korte pause vil give dig energi og hjælpe dig med at starte aftenen afslappet. Nu er du klar til alt, hvad aftenen bringer. Fuld af energi og uden træthed. Ja, præcis. Efter en lang dag er det tid til at stråle. Nu skal I ikke aflyse flere aftaler på grund af mangel på tid eller træthed. Så lad os lige gennemgå, hvad vi har lært indtil videre. På under en time, med en hurtig rens og god fugtighedscreme, har vi givet huden sin friskhed tilbage. Vi har sparet tid, fikset håret og forkælet trætte fødder. Uden besvær har vi valgt et elegant aftenoutfit, der passer til lejligheden, men som stadig er behageligt. Med en simpel, men elegant makeup har vi fremhævet øjne og smil. Vi har lavet batterierne op med en lækker og sund snack af nødder og tørret frugt. Og vigtigst af alt, vi er tilfredse med os selv. Tilpas aftenrutinen, som vi har vist jer i dag, til jeres egne ønsker og planer. Klar til at stråle til din næste begivenhed? Del dine tanker i kommentarerne og fortæl os om dine bedste tips til at holde dig smuk selv på de travleste dage. Hvis du kunne lide denne video, så giv den et like og abonner på min kanal. Det vigtigste er at huske, at skønhed kommer indefra, men lidt ekstra hjælp skader jo aldrig. Vi ses snart med flere tips.